Pus ham. Pus ham. Du skal ikke være bange. Lambert er en fin kat, men den fungerer ikke helt rigtigt. Jeg havde engang en farfar, så skød far om morgenen og om aftenen. Det hjalp. Du skød den. Med et våben. Nej, med et vaffeljern. Selvfølgelig med et våben, Ian. Men hvad for et våben? Med den her selvfølgelig. Jeg synes, vi skal prøve det. Tror du kan ramme derfra? Ja, det tror jeg. Må man gerne bruge pistol på denne kirke? Ja, det må man. Og det skulle du have sagt for længst, Ivan. Lambert. Lambert. Den er død. Det er en helvedes kat, Gunnar. Hej så, mit navn er Mio, og jeg spiller Khalid. Jeg er Rune, og jeg spiller præsten Ivan i den her film, og det er en meget spændende rolle. Jeg hedder Lyse, og jeg spiller Gunnar, og det er fucking nice. Jeg hedder Amalie, og jeg spiller Adam, og det er fucking sjovt.